Advarselssystemet for blinde vinkler benytter to sideretter-sensorer monteret på begge sider af den bagerste kofanger for at advare dig, hvis der er et køretøj i din blinde vinkel, men også hvis der er risiko for kollision med et køretøj, der kører hurtigere end dig i en af de tilstødende vognbaner. Når du kører med over 15 km i timen, lyser denne orange indikator på venstre eller højre sidespejle for at advare dig om, at et køretøj er blevet registreret i din blinde vinkel eller kommer kørende hurtigt bag dig i en tilstødende vognbane. Hvis du angiver, at du skal skifte vognbane, når der er registreret et køretøj i den blinde vinkel, vil advarselslampen blinke i den pågældende vognbaneside for at advare dig om faren. Bemærk, at registreringsafstanden øges, hvis der er stor hastighedsforskel mellem dit køretøj og det køretøj, der nærmer sig bagfra. Jo hurtigere et køretøj kører ind i din blinde vinkel, desto tidligere udsendes der en advarsel, så du altid kan forberede dig på faren. Du kan slå denne funktion til eller fra OpenRLink midterskærmen. Gå til afsnittet Køretøj. Vælg Kørehjælpemidler. Og vælg derefter advarsel om blinde vinkler. Vælg derefter til eller fra. Når motoren starter, vil funktionen have samme indstilling, som da motoren sidst blev slukket. Under visse forhold, som f.eks. veje med skarpe sving eller bakgear, kan funktionen midlertidigt være utilgængelig. Funktionen skal desuden slås fra, hvis du kører med anhænger. Meddelelsen Anhænger advarsel om blinde vinkler slået fra vises derefter på instrumentpanelet. Du bør sørge for, at sensorerne på begge sider af den bagerste kofanger ikke er blokeret af f.eks. snavs, mudder eller sne. Det samme gælder for advarselslysene på sidespejlene. Advarsel om blinde vinkler er et kørehjælpemiddel, som ikke må medføre, at føreren bliver uopmærksom på vejen. Du skal altid være opmærksom på dine omgivelser.